man startede om morgenen med at sige, hvad der skete, og så prøvede vi ligesom at have en samtale om, hvad for noget af det kunne være sjovt at tegne til dagens tegning. Og det var altid, altså normalt, hvis det var de andre tegnere, så ville de tage en af delene, eller så de ville altid tage det mest indlysende. Men Claus han tog altid, det endte næsten altid med, det kan man også se på tegningerne, at han tog det hele, og så på en eller anden måde fik det hele hængt sammen. Og så det var, og det blev mere og mere udfordrende, fordi jeg prøvede hele tiden at finde nye ting, som ikke kunne hænge sammen, og så fik han den til at hænge sammen. Jeg prøvede også at finde på alle mulige undskyldninger for at få ham til at tegne mig. Fordi jeg tænkte, tænk at blive tegnet for hyen, og vi tegnede Claus von Rang. Det er jo ligesom, hvis Elvis Presley lavede en sang om en. Ikke? Og det her var en af de gange, der lykkedes mig. Det er bare et godt billede på, at det er jo Claus her, som står og venter på toget hjem til Glumsebjerg fra. Og så har han bare lagt mærke til, at nogen har kastet sådan et S-togssæde ud. Det sjove var jo at få at vide, om du skal lave noget om skildpadder, om rumraketter og om Anker Jørgensen, og det skal hænge sammen og have en sjov på endet. Her har vi en streg-til-streg-tegning. Det er julemanden og Fætter B.R. har gemt sig for julehaderen, der synes, der er for meget jul i november måned. Kan du tegne julehaderen op? Kan for fred og hjælpe med at finde dem, så de kan få et skud hav i røven. Hvis du synes, det er synd for dem, så må du hædre dig mere. Altid humanisten. Dragen kender vi fra Saturn og den bestøvede kat, og der har vi også en af rumskibene fra rejse til Saturn, Romsøfærgen, og det var dengang, der stadig ikke var nogen bro endnu. Og det var også nok en træk, det var ikke gået i dag. Kom videre! Jeg lænede mig i den grad op af ham i den tid, jeg fik lov at arbejde sammen med ham. Og han var aldrig nogensinde på nogen måde en, der sagde, nej, nu, det gider jeg ikke, eller det kan jeg ikke, eller det synes jeg er for underligt. Han gik i gang, og så nogle gange havde han fundet, at han næsten altid havde fundet på noget andet, end det, vi havde snakket om, og altid noget, der var bedre.